Hvad er det første, du tænker på, hvis jeg siger bynavnet Frederikshavn? Jeg har altid tænkt det som porten til himmerige for danske skientusiaster, eller folk, der har lyst til en skandinavisk storbyferie i Göteborg eller i Oslo. Eller det sted, hvor svenskerne tager hen for at købe billige ting. Men en ting, jeg ikke vidste, det var, at det også er en højborg for amerikanerbilentusiaster. Jeg er blevet inviteret af Torben og Jonas til American Cars i Frederikshavn. Vi skal snakke om klubben generelt, og ikke mindst den her rigtig fine Camaro. Mit navn er Michael, og velkommen til Hot Rod TV. Hej Tom. Hej Michael. Og tak for invitationen. Jeg har lidt som om jeg er i en slikbutik lige i øjeblikket. Jeg er taget til Frederikshavn for at besøge jeres fantastiske bilklub. Og ikke mindst garage. Hvor mange biler holder der hernede? Der holder cirka 20. 20 biler? Ja. Er det svært at lade være med at savle, når man kommer hernede? Ej, jeg kan godt lade være med. Jeg har jo været her mange gange, men jeg tror derude fra kommende, at de godt kan savle lidt. Ja. Du har været i bilbranchen i 40 år. Det nærmer sig. Ja. Jeg startede i 83 med min første amerikanerbil, og så ja. Klubben har eksisteret siden 84. Mm. Okay. Så. Var det et behov, du havde for at starte en klub for at gå have en amerikanerbil? Nej, det var ikke. Vi var en 3-4 kammerater, som have almindelige biler ja. Før, så begyndte vi at kigge på amerikanerbiler og ja. Så alle de svenskere, der kom her til Frederikshavn, og som skulle til Løkken og Blokhus. Ja. Og så de amerikanske biler dengang, og så stille og roligt begyndte det. Og så var der en, der købte en amerikanerbil, og en mere, der købte en amerikanerbil, ja. Og så kom vi i gang dengang. Ja. Hvad var det, der fik dig til at interessere dig for amerikanerbiler? Jamen, jeg har altid interesseret mig for biler, altså helt fra barnsben har interesseret mig for biler, ikke? Og så først var det jo almindelige biler. Ja. En Ford Escort RS 2000, for det skal være løgn, var min første bil. Ja. Og så, ja, så begyndte man at læse bilbladet fra Sverige, mm. og bilsport dengang, og ja. Hvor man så alle de der custom-byggede biler og alt muligt, så fik jeg faktisk en Volvo, ja. Som blev hævet bag og med malet inderskærm og ja. Malet alting, og med soltag og Brasilfælge og alt det der. Sådan. Og så derefter så købte jeg en Camaro ja. I 83. Okay. Hvad den altså nu den første bil var så en Camaro. Amerikansk bil, ja. Ja. Hvor mange er blevet til siden dengang? Ja, men det er en 10-12 stykker, vil jeg tro. Okay. Har det alle sammen været Camaro, eller det der sådan ligesom har? Nej, jeg har også haft, det har mest været Camaro. Ja. Jeg har haft en enkelt Impala, og så har jeg haft et par GTO'er. Mm. Okay. Hvad er det, der er så fantastisk ved amerikanerbiler? Jamen, det er ikke det, bare design og lyden og miljø og ja. Alle de ting, som følger med. Og hvis man går op i biler, ikke, så er det sådan lidt specielt ved dem, og de er sjældent, ikke? Det er jo ikke noget, du ser hver dag på vejen, ligesom nej. Du ser en Ford Escort eller en Golf eller en BMW, hvor det er fedt at have noget, andre ikke har. Mm. Nu er monsteret bagved os. Det er nok ikke den sidste bil, du har tænkt her. Nej, jeg er da oppe i årene nu, ikke? Altså, jeg er ikke sikker på, at jeg får lige så mange, som jeg har haft, men det kan da godt være, at der kommer en enkelt mere til ja. Fremover. Ja, okay. Du har kørt race også? Ja, det har jeg også gjort. Ja. Det gjorde jeg mig i 90'erne, ja. Kan man sige. Det var jo mange år siden. Også lidt i starten af 2000. Ja. Har det været drag race? Det har været drag race, ja. Okay. Hvad biler var det i? Jamen, det var sådan set den første amerikanerbil, jeg købte, hvor ja. Et vrag af en Camaro, jeg købte, ikke? Og hvor ja. Man startede med at få den lavet i stand og syne og alt det der. Så det ene tog det andet, og dengang i klubben, der kørte vi altid til skoene og dragfestivaler, så drag race om sommeren, og fulgte med i alle de svenske bilblade og racerløb, og hvordan de lavede bilerne. Ja. Så stille og roligt, den bil, så blev den lavet mere og mere om. Til drag race, og så skilte jeg en helt af, og fik lavet styrtbøjler og større motor og alle de ting, ja. Lattergas og alt det der, så den var færdig i 92. Okay. Og så startede jeg, ja,
med at køre i Sverige og herhjemme nogle steder. Streetfinals blandt andet i Sverige. Ja. Altså nu kan man sige, nu er vi i Frederikshavn, og Stenaline-terminalen ligger lige herovre, og der er jo ikke super langt til Sverige. Tror du, det har haft nogen indvirkning på, at amerikanerbilmiljøet i Frederikshavn er så stor? Helt sikkert. Ja. Ved at vi har haft sådan nært til Sverige, hvad man siger. Også i starten tog vi til Power Meet og alle Bilsport Summer Meet. Ja. Og så Drag Race og Biltræf og alt muligt. Og også det med, at de svenske biler, de kom. Ja. Ind her, ikke også? Jamen, dengang vi var yngre, hele dengang jeg kørte på knallert, stod vi nede ved færgen og ventede, når bilerne de kom af, for at se de amerikanerbiler, der kom af færgen. Mm. Okay. Det er jo et unikum, som ingen andre steder med amerikanerbiler har, at man ligesom kan stå og vente på, at der kommer en færge med forhåbentlig fyldt med rakkerbiler. Lige nok, det må jo have været en inspiration i hvert fald. Ja. Frem for andre, som har boet i en by, hvor, eller i Herning, selvom der også er mange amerikanerbiler dernede. Men de har ikke haft den mulighed i hvert fald, kan man sige, den indgangsvinkel til det. Plus at der altid har været mange svensker i byen, og så bilbladet startede med at læse dem om alle de svenske træf og alting, ikke? Så hele, så bygger man det bare op, ikke også? Altså nu sidder vi i American Cars, Frederikshavn, og det var en klub, du var med til at starte i 84. Ja, 84, ja. Hvor mange var I, der fik den idé? Jamen, vi var en 4-5 stykker. Mm. Vi startede med at have en meget, meget lille garage, hvor vi var fire i, da vi havde købt de første biler der. Ja. Den havde vi så i et år, og fik lavet noget ved vores biler, så fik vi en ny garage, når Frederikshavn Landboforening udlejede til os i nogle lokaler der. Og så kom der nogle flere med der, og så blev klubben sådan set startet der år efter, kan man sige, i 84, hvor vi fik de nye lokaler der, hvor der kom lidt flere med. Så der har vi så været en 6-7-8 stykker til at starte med, og så er det ellers bare gået fremad siden. Altså man kan sige, i de andre afsnit, som jeg har lavet, der er en af de gode råd, jeg har fået i min jagt efter en amerikanerbil, det er det der med at melde sig ind i en klub. Hvad giver det dig at være med i, eller hvad har det givet dig i al den tid, du har været med i en amerikanerbilklub? Jo, man kan sige, alle venner, eller hvad kan man sige, hele min omgangskreds fra den gang, ikke også, jamen enten er det nogen, der har haft amerikanerbiler, som måske stadigvæk med venner, eller nogen, der har amerikanerbiler. Stort set alle sammen. Mm. Så hele min omgangskreds, det hele er bygget op om det. Ja. Ikke for at sige, at man ikke har andre ting her i livet end. Nej. Men mange af os kommer jo også sammen privat og på tværs af alting, ikke også? Ja. Men det er jo også noget med, at en ting er, at det er en hobby, men noget andet er også, at det lige pludselig bliver en livsstil, ikke? Livsstil og venskab. Ja. Også udover det med bilerne, ikke også? Ja. Så bliver det også venskab til ferie og andre ting, ikke også? Ja. Det er i hvert fald også noget, jeg har lagt mærke til i den her korte rejse indtil videre. Det er det der med, at man får venskaber, og jeg kunne virkelig godt forestille mig, at det var venskaber for livet. Det kunne jeg. Når nu du går rundt hernede og skruer, det er nok ikke så meget, som det har været, tænker jeg. Der er måske kommet nogle andre fokuspunkter i livet, efter man har fået børn og sådan noget. Men når nu du går rundt og skruer hernede, hvor meget tid bruger du her? Det er meget forskelligt. Altså for eksempel, det kommer an på, nu den bil der, den har jeg haft i 5 år, vil jeg tro. Mm. Der lavede jeg en masse på den de første 2-3 år. Okay. Og så de sidste år tror jeg faktisk ikke, jeg lavede noget på. Jo, der lavede jeg måske lidt, men det har været en lørdag og en lørdag et eller andet. Men ikke en masse voldsomt. Det fik jeg lavet de første par år, jeg havde bilen, hvor jeg brugte mange timer på det. Ikke? Også en masse skilt der og forbedre den på alle de punkter. Ja, bilen er jo mere eller mindre købt, som den er der, men jeg har lavet meget ved den siden. Ja. Er den, hvor du gerne vil have den nu? Ja, sådan set. Ja, okay. Hvad er drømmen for Torben, hvis man skal kigge videre på den bil her, og tage stadig videre til næste bil? Jamen, altså, så skal det være en anden bil. Altså, jeg kan ikke, jeg kan nok lave nogle små ting ved den der, men altså, det vælger jeg ikke. Altså, så skal man skille bilen fuldstændig af for at få lavet den, hvad kan man sige, 5% bedre, men altså, det er der ingen idé i. Altså, det er så at købe en anden bil måske, en bil mere. Ja. Som jeg også har haft, jeg tit har for det meste haft 2 biler de sidste 10 år, ikke også? Men jeg har en anden 69 kammer, som jeg har solgt for over 1,5 år siden. Okay. Hvad skal den næste bil være så? Huha. Ja, jeg har jo haft en 65 Impala en gang før, men det kunne jo godt være sådan en igen. Ja. Måske en coupé. Mm. Men altså, det er ikke noget, jeg har lagt mig fast på, men, men lad os sige. Vi snakkede lidt om det, inden vi tændte kameraerne, men det der med, at, og det er fordi, jeg har svært ved at forestille mig, hvordan det må være, men det der med, at man til vinter, nu sidder vi her i november måned, og så har man parkeret sin bil,
og chancen for, at man kommer ud og kører før til april, den er jo nok ikke så stor. Hvad gør det ved ens amerikanerbil, at man egentlig kun kan gå og kramme den de næste mange måneder? Altså jeg vil sige, det var værre i gamle dage, da jeg var yngre. Nu kan jeg sagtens leve med, at jeg stiller bilen, og så skal jeg gå og lave lidt småting på den. Jeg har lige været i USA i 23 dage sammen med min kæreste, hvor jeg har købt lidt forskelligt dele, som jeg skal have sat på bilen. Ja. Så. Men det giver vel også et eller andet med, at man kommer til USA, der er godt værd, og måske køre rundt i en amerikanerbil eller et eller andet. Ja, det gør det. Det giver også inspiration, ikke? At tage rundt og se drag race og biltræf og sådan noget derovre også. Nu, jeg skal spørge dig, fordi det er blevet en tradition efterhånden, men hvis nu, at du skulle give mig et godt råd til at ligesom komme i gang med det her jagt på amerikanerbil, hvad er dit bedste råd så? Jamen, det vil jo nok være at opsøge nogen, som er i miljøer, ikke? Altså for eksempel den klub her, ikke? Hvor man kan komme ned, og der er mange forskellige folk, og der er mange forskellige synspunkter, hvordan biler skal se ud, og hvordan det skal være, og nogen kan lide det ene, og nogen kan lide det andet, og nogen kan lide moren, og nogen kan lide datteren, ikke? Og der er sådan set mere eller mindre det hele her, ikke? Hvor at man kan komme i snak med nogen, som måske, hvis du skulle købe en bil, måske rådføre dig med nogen, eller tage en med ud og kigge på den, ikke også? Fordi og måske ligesom lægge sig fast på, hvad man godt kunne tænke sig også. Ikke, fordi mange af de ved jo ikke engang, hvad de selv vil have. Om det er en Camaro, eller det er en Impala, eller hvad det er. Altså, man skal måske ligesom sætte sig et eller andet mål. Hvad kan man godt tænke sig? Og så gå ud derfra, ikke også? Det er også det der, hvis du søger amerikanerbil på internettet, eller går ind på blogget, eller sådan noget der. Det er jo sindssygt. Man sidder jo bare og tænker, den der, det kunne være fedt. Og så kommer man to sider længere ned, så finder man en mere, ikke? Altså, lige nøjagtigt. Det går måske mere og mere op for mig, hvorfor der er nogen, der har to og tre biler. Måske, at man godt kunne tænke sig flere. Men også det med, at de biler, du måske ser på blog, ikke, der er måske en, der koster 100.000 svenske, så er der måske en magen til, der koster 300.000 svenske, ikke? Men altså, der kan også være så stor forskel på. Og tit måske den bil til 300.000, den er måske mere værd end den til 100.000 i den sidste ende, fordi hvis du skal lave den i stand, jamen det kan du ikke gøre. Nej. Kan man sige. Fordi penge, du giver mindre for en, plus det er et kæmpe arbejde. Og mange, hvis de måske køber en bil, der er dårligere, så kan de nemmere gå kold i det. Ja. Altså hvad kan man sige, det er jo en gammel bil, og det er ikke ligesom at sætte dig ud i en ny Golf eller BMW Toyota eller Audi, eller hvad du nu kører i. Det er jo en gammel bil, ikke? Og det tror jeg måske også mange af de kan blive lidt skræmt af, når du kører sådan en gammel bil. Det er jo ikke som at køre i en helt ny bil. Nej. Så det skal man i hvert fald ikke tro, at det er, når man kører. Det skal være passionen og hjertet der med, ikke? Ja, lige præcis. Og det kan jo bare noget, når man sidder i en amerikaner bil, synes jeg. Der er jo ikke noget federe end at slå kalassen ned og køre en tur til Skagen. Nej, det er rigtigt. Skal vi kaste os over bilen og gå over og kigge på den? Lad os da gøre det. Det synes jeg. Det er jeg i hvert fald glæder mig til lige at få en rundvisning i den. Det må du meget gerne få. Torben, når man er medlem i American Cars i Frederikshavn, så har man mulighed for at få en garageplads, hvis man er heldig. Der er jo venteliste. Ja. Og du er så heldig, at du er selvfølgelig medlem nummer et, men du har en garage hernede. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg havde forestillet mig, men altså, det er jo kæmpe garage i forhold til, at det er sådan et sted her, tænker jeg. Er det ikke rart, at der er så meget plads? Helt vildt. Ja. 1000 kvadratmeter har vi cirka her. Ja. Og det ligger i en kælder under en kirke, for det ikke skal være løgn. Man kan sige, at vi har ikke varme på hernede, og om vinteren, altså, der er, når der er mindst, eller mest koldt, kan man sige, så er det måske 12-13 grader i løbet af året, uden at have varme på hernede. Ja. Så er vi selvfølgelig varme på ind i vores klublokale. Det er klart. Det er der, hvor alle fruerne de sidder. Der, hvor fruerne sidder, Altså, jeg vil også sige, at jeg har t-shirt på i dag, og kort ærmer, og det, altså, man kan ikke mærke, at der ikke er varme på. Så det er jo også med til, at bilerne har sundt, tænker jeg. Det er sund miljøhistorie. Det er. Hvis nu du skal fortælle mig lidt om din fine bil, der står her, Torben, hvad kan du fortælle om den? Jamen, det er 69 Camaro. Ja? RS. Ja. Ja. Som måske har lidt opgraderinger. Altså med en ZZ nyere motor. Ja. Create motor, som jeg har købt. Sådan en ZZ 430. Ja. Og så er der en turbo 700 gear, kan jeg sige. Ja, okay. Og så er der 12-bolts motorbagtøj på. Ja. Er du, når du sidder i den og kører i den, hvad følelse får du i kroppen så? Jamen, det er jo dejligt. Ja. Det er en fed bil at køre i. Ja, det må man sgu sige. Ja, den er sådan,
rimelig original at se på, ikke? Også på nær måske julen, ikke? At det er det ene, at det er lidt andet, eller så er det helt originalt. Ja. Ufra set, og så er der ja, lidt motor og lidt gearkasse og lidt motor i den, ikke også? Hvis du ville, mere end original. Hvis du ville, kunne du så køre race i den her? Nej, det tror jeg ikke. Jo, det kunne jeg nok, men altså, det er jo ikke de biler, der kører noget om der, det, de kører nok noget hurtigere. Ja. Okay. Men den der er rimelig hurtig. Ja. Der kan nok trække hjulen rundt, kan jeg sige. Når man kigger bagved dig, så hænger der jo en hel opslagstavle af biler. Er det dem, der er blevet til i sin tid? Det er vel stort set ikke dem, der er blevet til. Det er i hvert fald nogen af dem, ja. Ja. Hvis nu du skal fremhæve en, som har betydet allermest, hvad... Jamen, det er jo den første bil, jeg fik. Det er den første? Det er jo den, der kom af, som... Jeg var et vrag, da jeg fik den. Ja. Som endte med sig sådan der uge. Ja. Den havde jeg i, var det, 13 år. Ja, okay. Og hvor jeg kørte ræs og kørte på gaden med den også dengang. Det var altid syn indregistret, jeg kørte på gaden med den. Og det hurtigste, jeg kørte dengang i, det har nok været i 96, der kørte 10-42 på Mantorp og 220 over målstregen. Ja. Det synes jeg, det var meget godt i en syne og indregistreret bil, som kørte på gaden dengang. Ja. Så, og så har jeg haft en 69 Camaro. Den har jeg faktisk sammen med en kammerat, den der 69 Camaro, som siden har kørt i Randers. Den hentede jeg i Sverige, og tror, den kører i København nu. Okay. Og så havde jeg den blå Camaro, for det skal være løgn, den har Morten Jønsson også haft. Nå, okay. Og den har jeg også kørt 10 sekunders tid i, også syn og indregistreret. Ja. Og en Impala har jeg haft. Jeg også har kørt ræs på Mantorp blandt andet, kunne den køre 1171 helt tilbage i også i... Var det 2000 eller sådan noget? Ja, okay. Stor bil med masse lattergas, så kunne den nok lige trække sig dernede. Ja, og den der Camaro 69'eren, den har jeg solgt her for 1,5 år siden til Skagen. Ja, okay. Så der havde jeg to, og en 67'er Camaro. Ja. Og det sjove ved den 67 Camaro, jeg ved ikke, om jeg skal fortælle en historie, men min nuværende kæreste, hun har faktisk ejet den bil. Nå. Sammen med hendes eksmand. Sådan. For mange, mange år siden. De har taget den hjem fra USA. Ja. Og så havde, ja, det er ligesom blevet skilt, så solgte de den bil der. Og så endte den af ved Morten Jønsson. Ja. Og så handlede han den til en, der hedder Michael, og ved Randers. Ja. Og så købte jeg den af ham. Sådan. Og da jeg så mødte min nuværende hustru, så var jeg til Viborg-træf, og så kom jeg så kørende i den bil der. Så kom hun hen og sagde til mig, det er da min gamle bil, den der. Ja, hold da kæft. Og så spurgte jeg, skal du bare have en tur ind? Jamen, det skulle hun da. Og så har vi været samme siden. Nå, jamen, det må være skæbnen, så. Så det er faktisk en meget sjov historie. Ja. Så også da jeg solgte den, så spurgte alle efter, om hun måske fulgte med. Men ja, det gjorde jeg. Det sagde jeg nej til. Ja, det var nok heldig nok. Ja. Jeg skal lige spørge om noget, fordi nu står jeg lige og kommer i tanke om nogle ting. Hvordan var det første gang? Jeg tænker, du har lavet det trick her. Da du får den røde her, hvordan var det at køre ned til Stenvejen-terminalen første gang og parkere dernede? Jamen, det var fedt. Ja. Altså at køre rundt i en ægte. Da jeg fik den, det var brav uden nummer. Altså, der var den skulle synes og alt muligt. Og så, som jeg fortalte i den første garage, vi havde ude på Snæppevej, hvor jeg fik den lave og male og syne, ikke også? Ikke så fint, som bilerne er normalt der, men dengang ikke. Ja. Det var jo bare fedt, ikke? Ja. Og der var vi sådan 3-4-5 stykker, der havde amerikanske biler, og kørte til og træf her i Jylland, og mange af dem, jeg kender fra Herning, Holstebro, Viborg, Randers og alt muligt, som jeg kender nu, Aalborg. Ja. Ikke, det er simpelthen bare fedt. Dem kender man stadigvæk, som også har amerikanerbiler stadigvæk. Altså, det er sådan, det kan jeg i hvert fald fornemme, at hvis man først støder på en i det her miljø her, så kan det godt være, at man ikke ser vedkommende de næste 10 år. Men man kender dem alligevel, fordi når man så mødes igen, så er der en fælles interesse. Helt sikkert. Det tænker jeg. Hvad kan du mere fortælle om bilen, for at komme tilbage til den? Jamen, jeg har haft den i 5 år og lavet en masse opdateringer på den, og en masse småting på den, ikke også? Jamen, jeg tænker, der er skiftet 75 ting på bilen, mens jeg har haft den. Plus, jeg har nusset om det hele og fået det helt til at spille lidt mere. Lakeringen, jeg tror faktisk, den er malet i 2003, så ham, jeg købte den af her, putte en masse penge i den og lave en masse ved den. Masse gode sager, som jeg så har bygget videre på at lave det hele lidt mere og finish på det hele. Ja, okay. Nu er det jo en Camaro, og jeg er nødt til at spørge. Kan man høre den start? Der er ikke gudstjeneste ovenpå? Nej, det er der ikke. Ikke i dag. Ikke i dag? Jamen, det tror jeg nok, du kan. Ja. Vi kan da se, om den kan starte.
Det kunne være fedt. Den har den helt rigtige lyd. Ja, den lyder rimelig godt. Den har også en helt rigtig duft. Når nu man har sådan en åben sportsvogn, Torben, hvor mange kilometer kører man så på en sæson? Jeg vil faktisk sige, at det er nok måske det mindste, jeg har kørt. Jeg tror faktisk, at jeg har kørt 1.500 kilometer. Ja, okay. Det var ikke alverden. Sidst var det forrige år, vi kørte en tur 5 dage ned i landet, mig og Janni, og kørte rundt i flere, bo på hotel, og flere forskellige. Så der lavede vi sådan en tur på 1.500 kilometer. Okay. Og så til forskellige træffer vi også været. Og, ja. Så. Men altså, i min unge, der kørte jeg mere. Det må jeg ærlig om. Ja, okay. Nu skal jeg jo spørge, og vi har fået lov til at filme rundt i hele garagen. Vil du tage mig på sådan en lille guided tur? Det vil jeg gerne. Og vise, hvad der står af godter hernede? Det vil jeg gerne. Jamen, skal vi så ikke... Vil du gå... Skal vi starte lige her? Skal vi starte her? Her fra enden af der? Det kan vi sagtens. Der har vi et projekt, en Ford Thunderbird, som egentlig hedder Brian. Ja. Har tænkt sig at lave. Han har en motor derhen, som er gjort helt i stand til at skal sættes i den. Okay. Han har også en Cadillac, der står hjemme ved ham selv. Ja. Det er så hans søn, Steven, som har Mustang Cabrioleten der, nyere bil. Ja. Nu spørger jeg, og det er simpelthen fordi, jeg ikke ved det, men hvis du kaster dig over sådan et projekt som den der Thunderbird derovre, hvor lang tid er der fra tanke til handling på sådan et projekt der? Det kommer helt an på, hvor fint det skal være. Mm. Jeg tror, eftersom jeg har forstået på Brian, så er det mere sådan et rat look, den skal have den bil der. Så okay. det skal ikke være så meget finis mere, end at det hele skal selvfølgelig være i orden. Og, men den behøver ikke at ligne en helt ny bil. Nej, okay. Så gør det måske projektet lidt nemmere. Tag 14 dage eller sådan noget. Men en sjov bil, når den bliver lavet. Ja, for pokker. Og så er der dit eget opholdssted. Ja. Det er nogle store garager, er det ikke? Altså sådan... Ja, pladsmæssigt. Ja. Og det er sådan, man kan sagtens have to på en plads der. Og så sådan en plads, som jeg har, den giver jeg 670 kroner for om måneden. Ja. Så... Og jeg har tit haft to biler til at stå der uden problemer, og sagtens skal gå og lave noget. Ja, det er fedt. Ja. Det gør jo også, at man måske ikke skal tænke så meget, hvis du skulle ud og have en ny bil. Altså en bil mere, at du skal ikke sådan tænke, når man fanden skal den til at holde den. Jamen det er jo helt klart forberedt, eller hvad kan man sige. Ja. Det er så Peter og Anne. Ja. Måske en af de fineste konebiler, der er i. Jeg skulle lige til at spørge, om det er mand- og konebil, det her. Jeg tror, det er Annes 58 Chevrolet. Super fin bil. Ja. Det er... Super fin bil. Der røg min kones Kia Picanto lidt mere. Ja. Det er noget af et par flyder, der holder her. Og så Peters Lincoln, som faktisk har været ejet af The Carpenters. I'm on top of the world again, down on creation and the... Ja. Ej, hvor fedt. Han har købt den for ny. Ja. Man kan jo være heldig engang, ikke? Ja. Har du stadigvæk samme passion for at være med i klubben, som du havde, da I startede den op? Jamen, det synes jeg da. Ja. Altså, jeg er da ikke så aktiv mere, som jeg var. Nej. For dengang jeg var 20 år, hvor vi skruede fra morgen til aften, når vi havde fri, ikke? Og det er vel ens hjertebarn på en eller anden måde. Ikke? Helt sikkert. Ja, det kan jeg godt. Men der er jo mange nye medlemmer og flinke medlemmer, og, som gør mig for klubben. Ikke? Også, så jeg vil sige, der er ikke så meget aktivitet, som der har været i klubben. Nej, okay. Men stadigvæk folk har biler og går meget op i det. Og, så. Altså, det er ligesom at komme ind i en lille udstilling, synes jeg, fordi det... Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg er kommet i dag, eller om det altid står sådan her, men jeg synes godt nok, at der er pænt ryddet op, og er det et krav, når man er med i klub? Nej, altså inden for på din egen plads, der må du sådan set gøre, som du vil, men jeg tror, at de fleste kan godt lide at have orden i sagerne. Og, og så er det Paolo, som har en 70 Cuda Cabriolet. Ja. Og en 70 Challenger Cabriolet. Ja.
Også to super fine biler. Ja, det må man sige. Så ja. Begge biler, de kommer fra Sverige, begge to. Ja, okay. Og endnu et projekt. Ja, det er så Sten, der har sådan en Cadillac der. Ja. Så har han den der fine El Camino. Og det er noget med gulvet, det er de selv malet. Ja, det er de selv malet, ja. Ja. Det giver vel også en eller anden form for ejerskab, det der med, at man lejer en garage, jeg tænker. Det gør det da, altså. Du har din egen plads, ikke også? Jo. Og så må du gøre så meget ud af, at du nu vil, ikke? Ja. Det er så Lars, der lige har købt sådan en 63 Galaxy og hentet den i Sverige og få den betalt fri. Og... Er der mange, der henter biler i Sverige? Ja, det er der. Det er der flere, der gør. Der er hentet mange biler i Sverige, og jeg har også selv hentet to igennem tideren. Det giver vel et eller andet, altså i forhold til valuta og sådan noget, det giver vel et eller andet besparelse. Ja, det gør jeg altså, men priserne på bilerne er jo generelt måske det samme. Ja. Det er så Ulrik, en af de nyere medlemmer, sådan en fin Mustang der. Men det er så tre pladser det her, ikke også? Det er tre pladser, den Mustang står på en, og Galaxien står på en, og El Caminoen og Cadillacen står på en plads. Okay. Så går vi herind, så er der... Så er der Per, som har en 70'er Mustang Fastback, som han har renoveret fra et vrag gennem mange år. Fået færdig her for et par år siden. Ja. Går man og passer på hinandens biler? Når man det gør man da. Ja. Det sørger man da for. At, Og så har han for nylig lige købt en 69'er Mustang Cabriolet. Ja. Og så er der Carsten Stær, som har købt sådan en ZL1 Camaro, 14 tror jeg det er. Ja. Og så har han også lige købt den 67 Camaro der. Okay. Som også er importeret fra USA i sin tid, men den har kørt i Skagen nogle år. Men, okay. Igen en, der ikke kunne nøjes med en bil. Og så har vi Erik, som har en 69 GTO. Ja. Og der er jo også en lidt sjov historie med den. Erik er jo kommet fra USA her til Danmark for mange, mange år siden. Ja. Det er ham, der har Jerry's pizzeria. Han er i amerikansk pizzeria. Han er i Frederikshavn. Ja. Og den bil var hans fars. Okay. Som, jeg kan ikke huske, om han har købt den fra ny, eller da den var 2 år gammel, så hans far har haft den. Ja. Helt fra den gang, og så Erik så taget den her til Danmark for nogle år siden. Hold op. Det har også en speciel historie, især nok også for hans familie. Det er da helt sikkert, det der med, at den er gået fra den ene til den anden i familien. Ja, lige præcis. Og også en rigtig fed bil. Helt sikkert, ja. Så er der Jesper. Ja. Han bor faktisk i Norge nu. Ja, okay. Ja, sådan lidt kompliceret. Han har den fine... Challenger der, ja. 70'er Challenger, ja. Men 44 motor og manuel gear. Ja, og er det en reservedel, der kom hjem, det der? Ja, det er nok en reservedel. Han har jo den 70 Charger der, som han har haft i mange, mange, mange år. Ja. En 44 six-pack Charger, som han regner med, han skal lave på et eller andet tidspunkt. Okay. Fine vogn. Jeg tror, der er mange, der gerne vil købe den. Ja. Også som den står her? Det tror jeg, det er. Ja. Det er sådan en bil, der er blevet importeret fra Sverige også. For en, der hedder Lars, for mange, mange, mange år siden. Ja. Hvor han lavede den, og så solgte han den. Og så har den sådan set været lidt rundt nede i landet. Jeg tror faktisk, Morten Jønsson også har haft den for mange, mange år siden. Efter flere forskellige ejere, så har Henrik købt bilen og fået den lavet i stand. Okay. Og så har vi Lars, der også har Galaxien derovre. Ja. Han har den der, jeg tror det er en 13'er Mustang. Ja. Og hans bror, Jørgen, som har 67 Mustang. Ja. Er der nogle pladser, der er mere populære end andre hernede? Ja, eller har man ikke rigtig noget valg? Nej, pladserne er jo selvfølgelig dem, der er ude i midtergangen, hvor du kan køre ud og ind er lidt mere attraktiv. Ja. Men altså... Det er jo efter anciennitet, og hvis der er en, der siger op derovre, jamen, så er det jo, så har alt, så er dem herinde første ret på at komme ud og få de pladser, før der kommer en ny ind. Ja. Så man kan sige, når der kommer en ny ind, så vil han teoretisk set, at de får den dårligste plads. Ja, okay. Så alle i garagen har
ret til at rykke rundt, når der er en, der siger op, ikke også, hvis man kan få en bedre plads. Ja, ja. Men der er jo også der er forskel på størrelserne af pladserne, ikke? Der er også større, eller forskel på størrelserne, og prisen er også forskel på, hvad de forskellige pladser kommer. Okay. Og så står en herinde bagved. Så en meget, meget fin 55 Chevrolet, som Michael har importeret fra USA for mange, mange år siden, og lavet fuldstændig stand, totalt rov, da han fik den. Ja. Den er virkelig, virkelig rigtig voldsom, mand. Rigtig fin. Det er helt vildt. Der er også brugt nogle timer på den, det kan jeg sige. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Det er helt vildt. Fra sådan en rov til at bygge den op. Ja. I har et hvad skal man sige, en tavle over medlemmer i klubben herude, og du står jo nummer 1. Du har været med til at starte klubben, så det vil også være oplagt, at hvis du er formand her. Men det er du jo ikke, har du fortalt mig. Nej, det er mange år siden. Jeg har været formand engang for mange år siden, og der har været mange formand i klubben, og også gamle hoveder. Ja. Vi synes jo, at det er godt, der kommer noget nyt. Mm. Så det er, vi har haft Jonas. Ja. I formand som 4 år, et af de yngste medlemmer i klubben, og det tror jeg, at alle i klubben er rigtig glade for. Okay. Og nu er vi jo ikke, vi er snydt hjemmefra, så Jonas er her faktisk. Hej Jonas. Og jeg tænker, hvis det er okay med dig, Torben, så vil jeg låne din bestyrelsesformand, og så lige snakke lidt med ham om, hvordan det er at være formand i American Cars i Frederikshavn. Han kan helt sikkert fortælle noget. Det tænker jeg også. Det tænker jeg også, han kan. Hej Jonas. Mikkel. Og tak fordi jeg lige måtte låne dig. Jeg tænker, at erhvervet som formand i en amerikanerbilklub, det er ret fedt. Og måske også ret krævende, fordi at jeg kunne forestille mig, uden at vide det, og uden at have noget viden overhovedet omkring det, men at du måske er den yngste formand i Danmark i en amerikanerbilklub. Det kunne godt tyde på i hvert fald. Ja. Jeg har ikke hørt om nogen, der er yngre. Nej. Så det tror jeg. Hvordan er det at være formand i en bilklub som den her? Jamen altså, det er jo en passion, jeg har haft i hele mit liv med amerikanerbiler. Så det har ligesom måske altid lagt lidt i kortene, jeg godt kunne tænke mig at blive formand på et tidspunkt. Mm. Så jeg nyder at være formand. Ja. Det kan man sige. Hvad kræver det? Hvad er arbejdsopgaverne? Er det bare at være den, der tager ansvar? Man kan sige, at altså vores klub er lidt anderledes bygget op, end måske andre klubber eller andre foreninger, fordi at vi har ikke nogen stor bestyrelse. Nej. Altså, vi har 3 bestyrelsen, der er formand og kasserer, og så et bestyrelsesmedlem. Ja. Sådan set kun for, at vi er ulige antal, hvis der skal stemme sådan noget. Ja. Det er meget sjældent, der skal det. Ja. Okay. så der er egentlig ikke det store arbejde i vores klub, fordi at vi har ligesom den, at hvis der skal ske et eller andet i klubben, så noget, hvis der skal laves, eller hvis der er nogen, der har et forslag til et arrangement eller et eller andet, så er det den person, der så skal føre det ud i livet. Ja. Det er ikke, fordi man skal komme til bestyrelsen og sige, kunne I ikke, vi har et forslag, sådan. Ja, okay. Så skal man selv ligesom byde ind. Ja. Og vi holder heller ikke decideret bestyrelsesmøder. Hvis det er bestyrelsesmøder, så er det måske lige til en klubaften, vi lige går til side og så snakker om et eller andet, men det er begrænset. Altså. Okay. Så jeg vil sige, selve arbejdsopgaven med at være formand, det er jo ligesom mig det med at sørge for, at alle medlemmer har det godt, og der er godt miljø i klubben, og folk føler sig velkommen, og der er beholdt de fester, der skal, og sådan nogle ting. Du er 30, ikke også? Jeg var lige blevet 30. Ja, og din far har været formand før dig, så du har jo... han var formand i... Altså, jeg tror nok, hvad jeg sådan lige sådan... Så mener han, at han var formand i 10 år. Mm. Jeg blev det i 19, da han sagde, at nu... Ja, nu synes han måske, at det skulle ske noget nyt, og så de andre, de stemte så på, at det skulle være mig. Ja. Har de taget godt imod, at det er en ung fyr, der får lov til at tage? Det må man sige, men altså mange af dem, de har jo kendt mig, siden jeg var en bitte knægt. Ja. Vi har været i klubben, siden jeg var 11, tror jeg, 10-11 år. Så de har jo fulgt mig altid, så det har de taget fint imod. Ja. Men man kan jo godt sige, at det er måske så din fars skyld, at du får øjnene op for amerikanerbiler. Ja, det kan man godt sige. Ja. Altså, det kom lidt ind med blodet, kan man sige, i hele opvæksten. Hvad har du til at holde derhjemme så? Jeg har en 59'er Chevrolet Impala, 2-dørs sportscoupé. Okay. Og så en 68'er Impala Cabriolet. Okay. Ja. Jeg tænker ikke, det er særlig mange på 30, der har 2 amerikanerbiler af den kaliber til at holde. Nej,
Det er det heller ikke. er det også med til at skabe lidt respekt, når man... Nej, det tror jeg ikke. Altså, om jeg så bare har haft et vrag af en pale, så tror jeg, at jeg lige så vældigt. Det er ikke det, der gør det overhovedet på nogen måde. Jeg har de biler, fordi at jeg har været god til at spare op. Altså, prioriteret på den måde, jeg har prioriteret. Mm. Nu har du en alder, hvor der er plads til at drømme meget. Mm. Hvad er fremtiden i forhold til dine egne amerikaner sammen? Jamen altså, jeg vil sige, 59 Impaler, som jeg har nu, altså, det har jo altid været min drømmebil. Altså, der blev gange lavet en avisartikel op i Skagen Avis ved et træf deroppe i... Jamen det ved jeg ikke, hvor det var. Det har måske været i 7 eller sådan noget, 6 eller 7. Mm. Der har jeg ikke kørt godt dengang. Der sidder jeg i min fars Cadillac, og der er citeret noget om, at drømmebilen det var 59 Impala. Ja. Så og den fik jeg så købt hjem fra Californien, som siger, det var jo sådan set drømmebilen. Ja. Derfor kan man godt drømme videre. Så en 70'er Chevelle, det vil jeg rigtig gerne have. Mm. Så en 70'er Chevelle og så en 59 Impala, så tror jeg ikke, jeg kan forlange mere. Men jeg ved også godt, at det er så også endnu en bil i den dyre ende. Ja. Nu må vi se. Har du familie derhjemme eller noget? Ja, jeg har en kæreste og en dreng på 4 måneder. Okay. Så han har ikke været med endnu. Nej. Så... Jamen, hvad går der 20 år, så er han formand her? Måske ikke med. Hvad med fruen? Er hun lige så ja, det må man sige. Altså, vi har været kærester i 13 år. Ja. Så det er længe. Så hun har sådan set været med lige siden. Næsten det har også været her. Nej. Jeg fik min 59 Impala kom hjem fra Californien foran garagen på hendes 18 års fødselsdag. Sådan. Så der fik jeg lige kørt den ned og så til hendes fødselsdag bagefter. så den har hun været en del af også. Ja. Okay. Altså nu fristes jeg jo til at snakke en del om jeres klub, fordi du er formand. Hvad er det, at den her klub kan for amerikanerbilentusiasten? Jamen altså, hvad kan den? Altså, det ved jeg ikke, hvad den kan, som andre klubber ikke kan. Altså, det er mest det der med, bare det at være medlem af en klub. Mm. Altså, det giver meget. Ja. Det har givet mig meget, og det har givet mange af dem, jeg har snakket med, som er blevet medlem eller har været medlem af andre klubber, at det giver bare meget. Ja. Men altså, vores klub er bare det anderledes, fordi vi har den garage, som der i toppen nu har været under at kigge i også. Ja. Sammen med den klub, vi har. Ja. Og det giver meget, at der ligesom er begge dele under samme tag. Ja. Og det gør jo også, at de klubmedlemmer, som kommer ned til en klubaften, jamen de ser jo også andre folk gå og skrue, og måske nogen, der har den samme model eller bare samme mærke bil, og så siger, nå, kan han gøre sådan, og jeg har det her, hvad tænker du, hvad skal jeg gøre der, og få lidt hjælp og sådan noget der. Ja. Så det tror jeg, det betyder meget. Ja. Hvad sådan kontingentmæssigt, skal man have en amerikanerbil for at melde sig ind i klubben eller hvad? Nej. Altså, vi har tre medlemskaber. Mm. Der er A-medlem, B-medlem og C-medlem. Ja. Og A-medlem, det er ligesom det, vi siger, et aktivt medlem med bil. Altså, skal du eje en amerikanerbil, så er du A-medlem. Ja. Og så B-medlem, det er ligesom den bedre halvdel. Kone, kæreste, børn, hvis det er. De kan så blive B-medlem. Og så er det så C-medlem. Det er så, hvis du har interesse for amerikanerbiler, du måske ligesom dig selv ikke har fundet en bil nu, men gerne vil snuse lidt til klubben og til miljøet, så kan du blive C-medlem og kan deltage i fester og sådan noget. Okay. Skal man bo i Frederikshavn for at være medlem? Eller? Nej, ikke umiddelbart. Altså, nej, okay. Vi har medlemmer syd for fjorden også, okay. Og også medlemmer oppe i Skagen, og nogle er medlem flere steder. Altså, og vi har et godt forhold til de andre klubber også, altså, det føler jeg i hvert fald. Og der er ikke fordi der er ikke noget med at hugge medlemmer og lave på nogen måde. Altså. Men der er bare nogen, der godt kan lide den her klub om for en anden klub, der måske ligger tættere på. Ja. Hvad er årets højdepunkt i jeres klub her? Jamen, det er jo nok julefrokost og påskefrokost. Ja. Så det, der plejer vi at være gang i den. Der plejer vi at være de der 60-70. Ja. Og det er ikke kun medlemmer. Det kan også være nogen, det kan være gamle medlemmer, der har været medlem i klubben for mange år siden, som kommer ned og hilser på de andre. Ja. Okay.
Nu sidder vi jo i garagen, og det må jo... Jeg nævnte ordet slikbutik for ikke så lang tid siden, og det er virkelig, altså, som jeg også sagde, Torben, det er ligesom sådan en udstilling. Men der er jo et lokale, vi mangler at se, og det må jo være hjertet i det her sted. Der er der nok flest timer, der bliver brugt. Det er barn. Kunne du tænke dig at vise mig klublokalen? Det var sådan. Yes. Lad os gå derhen så. Ja. Det er så klublokalen. Ja. Ja. Som blev renoveret her for fem år siden, tror jeg. Ja. Med nye bænke og maling og nye tavl og... Det har lidt den der diner-stemning. Ja, det var ligesom det, vi gerne vil ramme. Det må godt være sådan lidt diner over det. Til en almindelig klubaften, hvor mange er I hernede så? Det svinger. Det kan være alle fra 10, 20, 30. Ja. Altså, men mest sådan en 10-15 stykker, vil jeg sige. Okay. Ja. Og det er hver torsdag hele år? Ja. Ja, okay. Der er faktisk nogle gange lidt mere aktivt i vinterhalvår. Så går folk jo lidt og savner det der sociale, som de ikke får på træf og sådan ting. Ja. Altså nu er jeg ikke filmet over på tavlen, fordi der er masser af regler omkring GDPR og sådan noget. Ja. men der kan man se samtlige medlemmer, og hvad biler de har, og hvad anciennitet der er og sådan noget. Og Torben står nummer et, og du røg ned på en 20. plads. Jeg røg ned på, altså at sige, anciennitet, det er så kun inden for garagepladserne. Ja. Det er så den, der har været længst tid i garagen, ligesom Torben, han den har været længst tid, så... Okay. Så han er den, der bliver spurgt først, hvis nu der skal rykkes rundt på nogle pladser, for eksempel. Ja. Så er det ham, der bliver spurgt først. Okay. Så ellers så er det sådan mere eller mindre, hvornår de melder ind, men det er gået lidt rod i det. Altså. Men jeg var selv nummer 9 på et tidspunkt, da jeg også var i garagen, men nu har jeg taget bilerne hjem til mig selv. Så du er formand og blev degraderet til en 20. plads? Ja, det er det. Når nu I sidder herinde, hvad går snakken på i sådan et klublokale her? Jamen, er det altså, alt mod... Ja, biler. Ja. Biler, hvad man går og roder med derhjemme, og hvad man har kørt til at træffe. Og, Hvor tit tager I på træf sammen? Jamen, det gør vi sådan, de der træf, der er i Jylland, og nogen kører også til Sjælland. Jeg har ikke selv været på Sjælland, men ellers har jeg været, jeg tror, mit første pinsetræf i Herning, altså var det Holstebro, det kan jeg ikke huske, det var måske i 2006, tror jeg. Det var lille der. Ja. Og så har jeg faktisk været til pinsetræf hver eneste år siden, vil jeg sige. Altså, så det er hver år. Så, så det er de der pinsetræf og træf i Viborg og træf i Skagen og sådan 3-4 stykker måske. Ja. Men det er ikke alle, der gider købe træf. Nej. Altså, men der er ligesom sådan, der er ligesom en gruppe, der gerne vil købe træf. Du har en søn på 4 måneder. Ja. Hvornår begyndte du sammen med hernede? Jamen, lige snart han lige er klar til det, så kommer han med hernede. Ja. Det tænker jeg da. Og drømmen er, at han også skal have mig igen. Så kommer det til at gå meget før søntid hernede. Ja, det er helt sikkert. Ja. Det er helt sikkert. Noget, jeg har lagt mærke til, når jeg er rundt, og har været rundt, det går meget op i udsmykning også. Ja. Det går meget op i metalskilte og... og modelbiler og sådan nogle ting. Altså, er det ikke også bare, fylder det ikke også sindssygt meget? Jo. Altså, det er jo også sådan en altså det med hobbyen. Altså, det gør jeg også selv. Altså, alt muligt gammel lort. Altså, så spurgte min kære, så vil hun nok sige, at hun siger altid, nej, det skal du ikke købe, og så kommer du til at købe det alligevel. Og det kan være gamle møbler. Og, det tror jeg bare, det hører med. Altså, så alt det, der ikke er plads til derhjemme, det rører hernede i klubhuset eller ude i garage. Men det har jo også sin charme. Det har det. Det giver noget stemning, og det giver noget... Ja, altså det skal være der. Ja. Altså, og alle de der... Det er faktisk sjovt nu, fordi du er Torben, ikke også? Altså, det er faktisk Torbens gamle bilblad, alle dem der. Ja, okay. Der er blevet tapet på med tapetklister, det vi renoverede barn. Så den sponsor, han, de lå i en stak, han har gået og samlet på, og så i stedet for, at de lå der, så rykkede vi alle forsiderne af, og så kom de til at sidde der. Så det er også lidt sjovt. Ja, det er sgu da. Og herover er sådan set også gamle plakater. Nu er jeg selv uddannet arbejder, så ikke sådan, men jeg er mediegrafiker, og så mange af plakaterne har jeg lavet. Ja, okay. Det er vores egen plakater jo også, men du kan se, der er jo for eksempel en Vikingvund-plakat her fra 98. Ja. Altså, det er lidt sjovt. Så hvis nogen, der har været på nogle træffer, noget der, så har de taget plakaterne med hjem. Og så. Ja. Den her hobby her, det er meget med minder. Ja. Også. Det har mange minder i hvert fald. Ja. Det må man sige. Det kunne jeg sagtens. Og mange venskaber. Ja. I
og ikke kun i klubben her, men også i andre klubber, altså klubben i Viborg og Herning og Holstebro, altså når jeg kommer på en træfplads, altså man kender jo bare alle mulige, altså snakker jo bare med så mange, altså det fedeste er at komme til pinsetræf der, ligesom med året, altså der er man ligesom i gang, og så har man ikke snakket med dem siden i et halvt år, så så skal man have vendt det hele. Hvad gør man for at få unge mennesker til i sådan en klub her? Jamen, hvad gør man? Det ved jeg ikke, altså. Jeg har tænkt meget over det, altså. Håbede selvfølgelig på, at der snart kunne komme nogle flere medlemmer. Vi er ikke så mange, vi er. Jeg tror, der er en, der er yngre end mig. Steven. Ja. Den første Mustang, jeg kiggede på, du er lige Mustang der. Men ellers så er vi ikke ret mange under 35. Okay. Det er selvfølgelig træls, altså man tænker selvfølgelig lidt over, altså det går kun den ene vej, ikke? Ja. Altså, og de alle sammen, de er jo oppe i årene, der er nogen, der har været med i mange år, ikke? Altså, så, men jeg tror bare, det er svært for unge mennesker at finde både tid, penge og lyst til at begive sig i kast med sådan noget gamle biler der. Altså. Jeg har faktisk snakket med nogle af de andre, som jeg har været ude at besøge med om det der med, at det er jo ikke fordi, pengene ikke er der. De kører rundt i kæmpe leasede biler alle sammen, ikke? Ja. I hvert fald mange gør. Så jeg ved ikke om... Jeg har nemlig også tænkt den tanke der, hvad gør man for at få næste generation med? Ja. Og jeg ved, at de andre klubber, de kæmper med det samme. Altså, og nu er vi også medlem af FDA, og der har også været snak om forenet danske amerikanerbilklubber, dem der ikke ved det. Men hvad andre klubber skal gøre? Altså, fordi der skal jo være nogen, der ligesom gider at føre klubberne videre, altså så dør det jo. Ja, det er præcis. Men jeg tror bare, det er også alle de der regler og ting. Der er måske nogen, der bliver lidt skræmt af, hvad man skal kaste ud i. Og, altså nu er det også dem for mig, som har været med. Altså med min far han ikke også, og blev så sen i det på den måde. Altså, men det er prioritering, det vil jeg sige. Ja. Altså. Ja. Det er jo første gang, jeg har besøgt to på en dag. Eller det er i hvert fald det samme sted. Tusind tak for rundvisningen. Og invitationen, det har været... fantastisk at se jeres garage og man cave på man cave, og ikke mindst høre om historien omkring American Cars for eksempel. Jeg har taget lidt med til jer. Der er simpelthen et sæt til at være. Så kan I selv finde ud af, hvor I vil hænge derhen. Eller om det skal i skuffen. Det finder I ud af. Nej, det får en plads. Det er godt. Tak for det, Jonas. Jamen, ja. Og tak for det, Tom. Vi ses forhåbentlig snart igen til en eller anden klubaften. Ja. Det håber jeg. Ja.